Wait. På det olympiske stadion i Amsterdam skal der for første gang i Speedway-historien køres 2 dage, det vil sige 40 heats om verdensmesterskabet i individuel Speedway. Som de måske lagde mærke til, så falder der regn ned over det olympiske stadion, dog ikke værre end at man foreløbig har kunnet afvikle 13 heats, og det vi skal i gang med nu, det er 14. heat. Og der får vi for første gang konfrontationen mellem den tidligere verdensmester Erik Gundersen fra Danmark, verdensmester i 1984 og 85, og den nu regerende verdensmester Hans Nielsen. Kørerne har været ude 3 gange, og i øjeblikket er situationen den, at Erik Gundersen er eneste kører med maksimum point. Han fører konkurrencen med 9 point, det samme har Per Jonsson fra Sverige, men han har kørt et heat mere end Erik Gundersen. Hans Nielsen var uheldig i sit første heat, hvor en kører styrtede, og der blev dekreteret omstart. På det tidspunkt førte Hans Nielsen heatet, men kom slet ikke med fra start i omkørselen og måtte nøjes med en 3. plads. Men siden er det blevet til 2 førstepladser til den regerende verdensmester, som de har der med den røde hjelm. Hans Nielsen har altså inderbane, rød hjelm betyder altid inderbane, blå hjelm betyder bane 2, hvid hjelm betyder bane 3, og gul hjelm betyder bane 4. Vi har en 3. dansker med, Jan O. Pedersen, som i øjeblikket ligger på en delt 7. plads med 5 point. Men altså, det er bane 1 og 2, Hans Nielsen og Erik Gundersen. Hans Nielsen helt til højre med den røde hjelm, og Erik Gundersen med den blå hjelm. Skal Hans Nielsen hænge på her på første dagen, ja, så skal han op og slå Erik Gundersen nu. Roman Matusek fra Tjekkoslovakiet har 3 tredjepladser og kun 3 point, og John Cook fra USA har kun 4 point. Så det er en duel mellem 2 af topfavoritterne til dette verdensmesterskab. Hans Nielsen og Erik Gundersen. Forløbig har der været rappe trusler fra de 2 svenske kører, Per Jonsson, som altså i øjeblikket er på pointhøjde med Erik Gundersen, og så den unge Jimmy Nielsen, der kun har 1 point mindre end Gundersen. Men Hans Nielsen altså med rød hjelm på bane 1, inderst mod kredslænden. Det er den australske showmaster, vil jeg kalde ham, eller starter, Paul Johnson, der styrer begivenhederne her ved starten. Hans Nielsen til højre. Erik Gundersen kommer bedst fra start. Erik Gundersen ind foran Hans Nielsen. Og Erik Gundersen tager føringen. Hans Nielsen ved at komme helt ind på græstæppet, men er på 2. pladsen i øjeblikket. På 3. pladsen er det John Cook. Men John Cook og Matusek forløbig ikke inde i billedet til at bruge de 2 danskere. Skal Erik Gundersen gå hen og få sin fjerde heatsejr af 4 mulige? Han ligger i hvert fald i en klar førerposition og har på intet tidspunkt i den position givet ved dørene, og det gør han næppe heller mod Hans Nielsen. Hans Nielsen ligger en 0,5 meter efter Erik Gundersen i øjeblikket. På 3. pladsen er det John Cook, på 4. pladsen Matusek fra Tjekkoslovakiet. Men det er udelukkende en duel mellem de 2 danskere. På vej ud på sidste omgang, Erik Gundersen foran Hans Nielsen. Og Hans Nielsen kan ikke rigtig komme i angreb. Der er ikke rigtig bid herude i det yderste af svingene. Skal angrebet komme, så skal det komme indenom. Banen er hård, og der er ikke rigtig bid herude, hvor Hans Nielsen igen prøver for sidste gang et angreb. Men Erik Gundersen vinder heatet, og Erik Gundersen får 3 point og er eneste kører nu med maksimum point efter 4 starter. Erik Gundersen på 12 point, Hans Nielsen får 2 point. Og så bliver der 1 point til John Cook og 0 point til Matusek. Og det vil sige, at Erik Gundersen i øjeblikket er klart i spidsen for konkurrencen med 12 point af 12 mulige her til sidste angreb fra Hans Nielsen. Og nu skal de møde den 3. dansker i konkurrencen. Jan O. Pedersen, der jo overraskede så flot ved verdensmesterskabet for 1 år siden i Katowice i Polen med en 2. plads efter Hans Nielsen. Det var det verdensmesterskab, som var en kæmpe skuffelse for Erik Gundersen efter 2 verdensmesterskaber i træk. Sluttede Erik Gundersen i Katowice nede på en 10. plads. Men altså, Jan O. Pedersen
har scoret 5 point i øjeblikket. Og ligger altså på en delt 7. plads. Sammen med Simon Cross fra England. Jan O. Pedersen kører med hvid hjelm på inderbanen her med den røde. Med nummer 16 er det Roman Jankowski fra Polen, som i sine tre starter er blevet nummer 4 alle tre gange. Kun hollænderen Henny Kruse. Og Jankowski har endnu ikke scoret point. Gerd Ries fra Vesttyskland med den blå hjelm, som er helt fremme ved stregen der, har scoret 4 point. Styrtede i sin første start. Blev nummer 3 i anden start og vandt sin tredje start. Jan O. Pedersen altså 5 point, 2 andenpladser og en tredjeplads har han. Og så med den gule hjelm helt til højre med nummer 5 er det Mitch Shearer fra New Zealand, som nok for sig selv har skuffet voldsomt. Fik en anden plads i sin første start, men derefter 2 fjerdepladser. Men det er altså Jan O. Pedersen på bane 3 med den hvide hjelm, vi skal holde øje med. Han er ikke verdens bedste starter, som han selv siger. Til gengæld så har han måttet lære sig overhalingsteknikken på grund af sine halvsvage starter. Og det er han ganske god til. Men kommer han først ind i svinget, så er han meget, meget svær at passere. Altså Jankowski, Polen med rød, Gerd Ries, Vesttyskland med blå. Jan O. Pedersen er der bare rullestart, og der er dekreteret omstart Jan O. Pedersen, og Mitch Shearer kom slet ikke afsted. Og her kan I se, det er Jan O. Pedersen, der går frem og bryder startsnoren, og det betyder desværre, at Jan O. Pedersen ikke får lov at starte her i dette 15. heat. Det dokker Roman Jankowski og Gerd Ries til at starte derinde. Jan O. Pedersen er fremme og knække snoren, og det giver efter al sandsynlighed udelukkelse af Jan O. Pedersen. I hvert fald er der et farvelampesystem i kort efter starten, og der lyser hvid lampe, og det er netop Jan O. Pedersens hjelmfarve. Voldsomme protester fra et par tusind vesttyske tilskuere fortæller, at dommeren har udelukket vesttyskeren Gerd Ries, selvom jeg syntes, at billedet viste, at det var Jan O. Pedersen, som begik fejlen. Men den polske dommer Roman Cielatze har foreløbig udelukket Gerd Ries fra Vesttyskland, der har en rigtig uheldig dag med styrt i første heat, eller første start. En førsteplads i anden, og så en tredjeplads i tredje start, og nu altså udelukket i sin fjerde start. Men Jan O. Pedersen får altså til syneladende lov at starte i dette heat. Udelukkelsen af Gerd Ries står fast fra dommer Gelatzes side, og det betyder, at vi nu kan hilse på endnu en dansker, nemlig Gerd Ravn, den 25-årige kører fra Bellevue her i den engelske liga. Han er første reserve, og han skal fylde feltet ud. Han kan godt score point, men han får ikke point med til nogen samlet opgørelse. Det gør man ikke efter de første 4 heat, der kører, og dette er jo 15. heat, vi skal i gang med. Altså Jan O. Pedersen på bane 3. Midterrag med blå hjelm nu i stedet for tyskeren. Jan O. Pedersen kommer skidt fra start, men så kommer han ud i yderbanen. Kommer op på andenpladsen efter Mitch Shearer. Roman Jankowski med den røde hjelm ligger på tredjepladsen. Og så Peter Ravn holder sig pænt og nydeligt, som det sig hører og bør for en reserve nede. Men så angriber Jan O. Pedersen igen, kommer foran Mitch Shearer. Stuartet kørt ellers ude i det yderste af svinget, hvor der ikke rigtig er bid, som kørende siger. Men Jan O. Pedersen oppe på en førsteplads. På andenpladsen Mitch Shearer fra New Zealand. På tredjepladsen Jankowski, der presses af Peter Ravn. Og det kan Peter Ravn også udmærket gøre. Jankowski har endnu ikke scoret point, så for prestigens skyld bør Peter Ravn få op og få point der. Sidste omgang, stadigvæk Jan O. Pedersen foran Mitch Shearer. Og nu på tredjepladsen Peter Ravn, og nede på fjerdepladsen Jankowski. Men den første plads til Jan O. Pedersen er en kendsgerning. Jan O. Pedersen 3 point, Mitch Shearer 2, Peter Ravn 1 point, som altså ikke tæller i det samlede redskab,
og endnu en fjerdeplads og et 0 til Jankowskis, hans fjerde i fire starter. Og efter i sandgørelse af banen skal vi igen se Jan O. Pedersen. Denne gang på yderbane i kamp med Simon Cross fra Storbritannien med rød hjelm, Roman Matusek fra Tjekkoslovakiet med blå, Jeremy Doncaster fra Storbritannien med hvid, og så altså Jan O. Pedersen. Den farligste konkurrent, Jeremy Doncaster fra Storbritannien med den hvide hjelm, altså på banen ved siden af Jan O. Pedersen, på banen inden for ham. Stillingen i øjeblikket er Gunnarsen 12 point, Sam Amolenko USA 10 point, Hans Nielsen, Per Jonsson og Doncaster med 9 point. Hold lige efter Jan O. Pedersen. Det er Simon Cross, nej det er Roman Matusek, der kommer først ind i svinget, men så kommer bagfra Jan O. Pedersen. Det er Jan O. Pedersen. Jan O. Pedersen på andenpladsen i øjeblikket efter Doncaster. Jan O. Pedersen skal angribe. Doncaster skal helst forbi ham. Doncaster har et point mere efter fire starter, hvis Jan O. Pedersen skal have en god udgangsposition i morgen. Simon Cross og Roman Matusek kæmper deres egen private kamp nede om tredjepladsen. Men det er altså Doncaster foran Jan O. Pedersen. Doncaster, som har bekræftet det, som englænderne mente, at han var den, de bedst kunne regne med blandt de tre englændere, som er med i dette løb. Kan godt være lidt ukonstant, men han har været ganske konstant ude på sidste omgang. Så kommer angrebet fra Jan O. Pedersen, men da han får ikke rigtig bid, kommer ikke inden om Doncaster. Ligger kun i baghjulet på ham, men det ser ud til at blive Jeremy Doncaster, som dermed når op på 12 point. Doncaster foran Jan O. Pedersen, og på tredjepladsen Simon Cross, der får 1 point, og på fjerdepladsen Matusek, der får 0 point. Men altså 3 point til Doncaster og 2 til Jan O. Pedersen, der dermed slutter første dagen med 10 point. Doncaster kommer op på 12, det samme som Erik Gunnarsen, men han har kørt et heat mere end Gunnarsen. Aftenens tredje sidste heat bør blive en ren paradekørsel af den regerende verdensmester, som de har her, Hans Nielsen fra Danmark og klubben Oxford i England. For han er oppe imod Chris Morten med den røde hjelm på inderbanen. Hans Nielsen har altså blå hjelm og dermed bane 2. På bane 3 er det Kruse fra Holland, og på bane 4 med gul hjelm er det Jankowski fra Polen. Kruse og Jankowski har i deres første fire starter endnu ikke scoret point. Hans Nielsen har 9 point, Chris Morten sølle 3. Så det bør ikke blive noget problem for Hans Nielsen, hvis han vil forsvare sit verdensmesterskab. Hans Nielsens 9 point rækker i øjeblikket til en delt fjerdeplads efter Erik Gunnarsen, Doncaster, der vil jeg have 12 point, Sam Amolenko fra USA har 10 point. Og det er vigtigt for Hans Nielsen at ligge helt med fremme, når afgørelsen skal falde i morgen. Køres 20 heats i dag og 20 heats i morgen. Og bortset fra Hans Nielsens første start, hvor han ikke rigtig nåede med i omstarten, og når det nøjes med en tredje plads, ja, så har han to førstepladser og en anden plads at tære på. Det giver de foreløbig 9 point. 3 point til førstepladsen, 2 til andenpladsen og 1 point til tredjepladsen, med nummer 4 ingen point på. Hans Nielsen altså med blå hjelm. Rejser Chris Morten, kommer først ind i svinget sammen med Chris Morten, men på inderbanen kommer Penny Kruse fra Holland, men han holder sig ikke der. Der kommer Hans Nielsen, finder et godt hul på ydersiden af Penny Kruse. Fremragende kører der Hans Nielsen, der bringer sig på førstepladsen foran Chris Morten. Kruse nede på tredjepladsen og først på fjerdepladsen Jankowski. Men det er også de to, som kan ligge og hygge sig nede bagi. En af dem scorer sit første point i på denne VM-aften. Men stadigvæk voldsom kamp mellem Hans Nielsen og Chris Morten. De kender hinanden så godt fra den engelske liga. Chris Morten forsøger at komme ind om Hans Nielsen. Det mislykkes. Hans Nielsen har fundet et godt spor for langt ud i svingene. Har fundet et rigtig godt spor derude i det næste sving. Ud på sidste omgang. Hans Nielsen foran Chris Morten.
og Chris Morten har opgivet at komme forbi. Hans Nielsen bøjer sig for sin anden plads i aftens løb. Men altså, Hans Nielsen får sin tredje første plads og 3 point. Chris Morten 2 point. Og så bliver der 1 point til hollænderen Henny Kruse til stor jubel for de hollandske tilskuere, hvor der vel er en 4-5.000 her. Men altså, tredje heatsejr til Hans Nielsen, der går ind på anden dagen med i alt 12 point. Det samme som i øjeblikket Erik Gunnarsen og Jeremy Doncaster har. Nittende og aftens næstsidste heat kan meget vel være et af dem, man når det hele er opgjort i morgen, vil betegne som et nøgleheat. Erik Gunnarsen kommer ind i billedet om et lille øjeblik. De har ham der med den hvide hjelm imod Sam Amolenko fra USA og imod Per Jonsson fra Sverige. Tre af de forløbige topkører, Erik Gunnarsen med 4 førstepladser, den eneste kører med maksimumpoint. Sam Amolenko med 3 førstepladser og en tredjeplads, og den tredjeplads fik han som ind i kamp med Hans Nielsen og Jan O. Pedersen, der begge lå foran ham i 6. heat. Så der er altså foreløbig kun danskere, der har kunnet besejre Sam Amolenko i aften. Lad os håbe, det sker endnu en gang. Og så Per Jonsson med 2 førstepladser, en anden og en tredjeplads. Per Jonsson med den blå hjelm. Men hold øje med Erik Gunnarsen, der kommer ind sammen med Per Jonsson, men Erik Gunnarsen først. Ud af svinget, angribes indefra af Per Jonsson, der kommer op foran Erik Gunnarsen. Kan Erik Gunnarsen presse sig forbi, når Erik Gunnarsen nede på tredjepladsen? Det er Molenko, der sammen med Per Jonsson fremme. Erik Gunnarsen nede på tredjepladsen. Det er Sam Amolenko, der er gået i spidsen. En af Erik Gunnarsens farligste konkurrenter til det endelige verdensmesterskab. Erik Gunnarsen nede på tredjepladsen, angriber voldsomt Per Jonsson. Men stadigvæk Amolenko, Jonsson, Gunnarsen og så bagest Gert Ries fra Vesttyskland. Amolenko, Per Jonsson og så Erik Gunnarsen. Efter 4 heatsejre i træk ser det ud til at skulle blive en tredje plads til Erik Gunnarsson. Og det gør det hele meget mere spændende i morgen. Sam Amolenko i spidsen. Her var vi ude på sidste omgang. Så angriber Erik Gunnarsen. De kan ikke se det, men prøver at angribe Per Jonsson. Men det mislykkes, som de kan se. Det er Jonsson med den blå hjelm stadig på anden pladsen. Og skuffende for Erik Gunnarsen må han slutte aften med en tredje plads. Og dermed 13 point. Det samme som Sam Amolenko. Per Jonsson får 11 point. Erik Gunnarsen 1 point i dette heat. Og eneste uden point, Gert Ries. Og det vil sige, Erik Gunnarsen og Sam Amolenko slutter første dagen på pointhøjde 13 hver. Hans Nielsen har 12 point, og det samme har Jeremy Doncaster fra England. Jan O. Pedersen har 10 point og er også godt med oppe i toppen. 20. og sidste heat fik ingen indflydelse på topstillingen inden de sidste 20 heats i morgen. Ligger Erik Gunnarsen og Sam Amolenko side om side med hver 13 point. Men Gunnarsens tredje plads var godt for Hans Nielsen, som pludselig har fået kontakt. Den regerende verdensmester er nu på tredje pladsen med 12 point. Det samme som englænderen Jeremy Doncaster. De har stillingen der, og de kan se, at Jan O. Pedersen også har kontakt i toppen med sine 10 point på en 6. plads. Det bliver en spændende, spændende afgørelse i morgen, hvor vi selvfølgelig også er med. Foreløbig tak for i aften fra Amsterdam.